Velkommen til den her video, som handler om kapitalgevinstbeskatning. Og det er knyttet til lærebogens kapitel 5, 6 og 7. Hvis vi skal tage udgangspunkt i noget, så må det være statsskattelovens paragraf 5, der fastslår, at gevinster og tab ved køb og salg af aktiver ikke er skattepligtige. Og der er heller ikke fradrag for tab, medmindre købet og salget, som er en del af det aktiv, er en del af selve erhvervet. Men det giver jo nogle skattefrie gevinster, og det kan man jo så fra Folketingets side godt kigge lidt på. Og så har man indført noget, der hedder ejendomsavancebeskatningsloven, der beskatter gevinster ved salg af visse faste ejendomme. Man har kursgevinstloven, der så beskatter gevinster, giver fradrag for tab ved salg af visse finansielle produkter. Det kunne være sådan noget som obligationer, pantebreve, valuta og finansielle kontrakter. Og så er der ejendomsavancebeskatningsloven, der beskatter gevinster og giver fradrag for tab eller måske modregning i gevinster ved salg af aktier. Hvis vi først ser på ejendomsavancebeskatningsloven, så er der egentlig en vigtig undtagelse i ejendomsavancebeskatningsloven, også kaldet parcelhusreglen, som står i paragraf 8. Altså det er vigtigt at fastslå, om den her ejendom, der overdrages, er omfattet af parcelhusreglen eller ej. Parcelhusreglen står her i citationstegn, og det er fordi, at den omfatter andet end parcelhuse. Den omfatter f.eks. også familiens sommerhus og ejerlejlighed osv. Men det er altså en vigtig ting. I parcelhusreglen er der et beboelseskrav for, at man kan komme ind i den paragraf der, og der er faktisk også et arealkrav. Et arealkrav af grunden. Det gælder ikke ved ejerlejligheder. Det vil sige, at hvis man kommer ind i parcelhusreglen, ja, så er man jo i virkeligheden tilbage i hovedreglen eller princippet i statsskattelovens paragraf 5 om, at der ikke er skat af gevinster, og der heller ikke er fradrag for tab. Men hvis man så falder uden for den her parcelhusregel, ja, så er man altså inde i nogle regler i ejendomsavancebeskatningsloven. Og det, der er særegen ved den, det er så, at man opgør en avance, og det sker efter sådan et særligt schema. Dog er det så vigtigt, om ejendommen er købt før eller efter 19. maj 1993, og det andet, der er vigtigt, det er, hvis der er sket efterfølgende ombygning og forbedring, at de så sket før eller efter 1993. Så er der kursgevinstloven. Og kursgevinstloven, ja, den gør altså kursgevinster på de her nævnte ting, som pantebreve, obligationer, valuta, finansielle produkter med videre, at de er skattepligtige, og der er også normale fradrag for tab. Der er sådan en 2.000 kroners bagatelgrænse, og så er der altså forskellige opgørelsesmetoder af gevinst og tab, alt efter om det nu er fysiske personer eller selskaber. Her er der også introduceret noget, der hedder et lagerprincip, som er vigtigt lige at kende til. Hvis erhvervsdrivende, de skal altså hvert, kan man sige, ved hver status, f.eks. ved 1. januar, skal man opgøre værdien af sine aktiver her. Og hvis de så er steget i værdi i løbet af året, ja, så giver det faktisk en skat, uanset om man har solgt disse eller ej. Og tilsvarende, hvis det så er faldet i værdi, ja, så er der fradrag for et tab. Så er der aktieavancebeskatningsloven. Og her er det vigtigt, at man skelner mellem fysiske personer og selskaber. Endvidere er det vigtigt, at man kan skelne mellem, om det er en børsnoteret aktie, eller det er en ikke børsnoteret aktie. Fordi måden, at man altså beskatter de her ting på, er forskellig. Endelig er der noget, der er introduceret her, som er vigtigt at holde sig for øje. Det er noget, der hedder gennemsnitsmetoden, og det er opgørelse af en købspris efter en gennemsnitsmetode. Hvis man har flere aktier i samme selskab, jamen når man så delsælger nogle af aktierne efterfølgende, hvad er det så for nogle aktier, man sælger, og der kunne man jo have valgt et FIFO-princip, altså det var de første aktier, man købte, men det er altså ikke det, der er valgt her. Der skal man lave sådan en opgørelse af den gennemsnitlige anskaffelsespris, hvilket er en forholdsvis kompliceret øvelse. Tak for det.